Hej så, og velkommen til Skak for børn og andre begyndere nummer 1. Det her er en serie af videoer, som jeg har lavet til min lille fætter Jonas. Hej Jonas! Og alle andre, der gerne vil lære at spille skak. Og det kan godt være, at det virker lidt svært, men heldigvis så kan du altid bare pause videoen, og du kan se den igen og igen og igen, lige så tosset du vil. I dag, der skal vi lære, hvad spillet handler om, hvad brikkerne hedder, og til sidst så skal vi lære, hvordan de rykker. Og hvad handler spillet om? Jo, du har sikkert tit hørt folk sige noget med skakmat. Og det er det, spillet handler om. Det er sådan, at der er to hære. Hvid har en hær, der står her. Og så har sort en hær, der står her. Og begge hære har en general, en konge. Det er ham, der står her. Han har sådan en lille kors oven på hovedet. Og det handler om at sætte ham skakmat. Og det er egentlig bare et fint ord for at slå ham ihjel. Ligesom dyr. Rigtig hårdt og brutalt slå ham ihjel. Hvordan gør man det? Jo, det gør man med sine brikker. Og man har en hel række forskellige brikker, og de har nogle forskellige navne. Hernede, der står en række, som er helt ens. Der er 8 af dem, og de hedder bønder. Det vil sige, at det her er en bonde, og det her er hvids bønder. På samme måde, så er det her en bonde, det er sorts bonde. Og det her er sort bønder. Så hvis vi starter hernede fra venstre, så er der en anden brik. Den hedder et tårn. Den der står her. Du kan se, den er også formet som et tårn, så det giver god mening. Det her det giver så ikke helt lige så god mening, fordi det ligner en hest. Og langt de fleste siger også, at den hedder en hest. Og det kan man også godt sige, men i virkeligheden, hvis det skal være helt rigtigt, så hedder det en springer. Og det gør det, fordi at den springer over ting. Men det skal jeg nok forklare senere. Ved siden af springeren, der står løberen. Og dem er der to af. En der, og en der. Ligesom der er to springere, en der, og to tårne, der og der. Ved siden af løberen, der står til gengæld en brik, der kun er en af. Og det er fordi, hun er meget fornem. Det er dronningen. Ja, og så er der så til sidst kongen her, som jeg startede med at fortælle om. Og hvordan rykker brikkerne? Jo, de rykker lidt forskelligt, alt efter hvilken brik det er. Vi kan starte med at snakke om bunden. Det er den her fætter her. Og i første tur, der kan han vælge mellem at rykke en eller to frem. Det kan de alle sammen. En eller to. En eller to. Okay. Og det er altid hvid, der starter. Så vi siger, at han rykker to frem der. Og sort synes, det var da en meget god idé, så han gør nok det samme. Rykker to frem her. Og så... Kan jeg rykke frem og slå ham ihjel? Nej, det kan jeg ikke, fordi at bønderne de har den specielle regel, at de kan ikke slå ihjel lige ud. De kan kun slå ihjel skråt. Hvad betyder det, at de kun kan slå ihjel skråt? Jo, det betyder, at lige nu der kan han ikke rykke sig, fordi han kan ikke slå ihjel lige ud, og han må ikke rykke baglæns eller til siden. Så han kan faktisk ikke rykke sig nogen steder hen. Han kan heller ikke rykke herover. Han kan kun rykke herover, hvis at... Så vil jeg lige gøre sådan der. Hvis at der står en... Brik, han kan slå ihjel. Nu må han gerne rykke herover. Der står en, han kan slå ihjel. Han kan ikke rykke herover. Der står ikke nogen, han kan slå ihjel. Så han slår den der ihjel, og den er forsvundet fra brættet, og den er ude. Og så er det slut med den. Okay, så tænker sort, det var da lidt ærgerligt. Jeg vil have min brik igen, det kan jeg ikke få. Så vil jeg slå en af hans ihjel som hævn. Hvordan gør jeg det? Jo, jeg angriber en af hans. Så kan du se, der kommer en lille rød pil der. Fordi nu kan den der slå den ihjel. Men når den kan slå den ihjel, ja, så kan jeg også slå ham ihjel, desværre for sort. Bang, slår ham ihjel der. Og så nu får sort endelig sin hævn ved at slå mig ihjel der. Okay. Bønderne kan som sagt rykke en eller to frem til at starte med. Når de har rykket, hvis nu har for eksempel den her, den har rykket en frem, så kan de ikke rykke to frem længere. Det er kun første gang, de rykker, at de kan vælge at rykke to frem. Okay. Så går vi videre til den næste brik, som jeg står her, som hedder tårnet. Der er fire i, to på hvert hold. De kan rykke lige ud og til siderne og baglæns. Og hvad betyder det for den her? Hvis den kan rykke lige ud, så kan den rykke den her vej og den her vej. Den kan ikke komme ud af brættet. Og der står en i vejen der, og der står også en i vejen der, så den kan faktisk ikke rykke sig endnu. Derfor bliver vi lige nødt til at gøre noget plads. Sådan der. Og så tænker jeg, jeg tager det der. Men så har jeg mit tårn her, og det kan rykke lige ud. Dang, dang. Bang, og stå den ihjel. Jeg kan selv bestemme, hvor langt jeg vil rykke. Jeg kan også bare sige 1, 2,
bare stå der eller der. Den kan selv bestemme, hvor langt den rykker, indtil jeg bliver nødt til at tage en, eller der står en af mine egne i vejen. Bang, tager jeg ham der. Sort synes, det er en god idé at få tårnet ud, det vil han også. Så han gør sådan her, og så kan du se, nu kan jeg rykke også til siden. Lige så langt, jeg vælger, jeg kan rykke hele vejen herover, eller jeg kan bare nøjes med at rykke derhen eller derhen. Og jeg rykker bare derhen. Og sort vil også ud, og så kan du se, hvordan de sådan rykker. Det her, det er bare sådan lidt tilfældigt. Ups, kan jeg slå mig hjælp. Bang. Så det tårnet rykker fremad, baglæns og til begge sider, lige så langt det vil, indtil den støder ind i noget, som den kan tage, eller indtil at den lander foran en af sine venner. Så kan den ikke tage sin egen, desværre. Så når vi til den næste. Det er den her. Og den tager jeg hedder springeren i stedet for hesten. Hvorfor sagde jeg det? Jo, det er fordi, at den kan springe over ting. Og hvordan gør den det? Det gør den med en lille ramse, og den ramse hedder 1, 2 til siden. Husk det. 1, 2 til siden. Okay? Hvad betyder det? Det betyder, at her, der kan jeg sige 1, 2 til siden. 1, 2 til siden. Jeg kan også gøre det til den anden side. 1, 2 til siden. Men der står altså en af mine egne, så der kan jeg ikke lige rykke hen. Jeg kan også gøre det til siden. 1, 2 til siden. Men der står også en af mine egne, så der kan jeg ikke rykke hen. Derfor kan jeg kun rykke 1, 2 til siden. Der. Ups, det er sorts tur. Sort har også en springer. Sort kan gøre nøjagtigt det samme og sige 1, 2 til siden. Derhen. Og så kan jeg sige 1, 2 til siden derhen, 1, 2 til siden, 1, 2, starter der, 1, 2 til siden, og så kan du se, ups, 1, 2, slår min brik ihjel. Det er ikke ligesom Stratego, at man skal have en god brik for at slå en dårlig brik ihjel. Alle brikker kan slå hinanden ihjel. Okay, så det er springeren, 1, 2 til siden, til alle mulige forskellige retninger. Og den næste vi har, det er løberen, og løberen den løber af de farver, den står på, den her er hvid, så den løber på de hvide farver, altså skråt. Altså, den kan ikke gå den vej, der står noget vej, men den kan rykke derhen, eller derhen, for den kan rykke så langt, den vil. Den rykker derhen, og så er det sort der, og så kan de rykke lige så langt, de vil, indtil de støder ind i noget. Okay, så det er rimelig enkelt. Okay. Jamen, så er der kun to brikker tilbage, og vi starter med the lady, damen, som er girl power brikken, som er den bedste brik i hele spillet overhovedet. Hvorfor er hun det? Det er fordi, det er hende, der kan mest. Lige nu kan hun ikke noget, fordi der står nogen hele vejen rundt om hende, og hun kan ikke ligesom hesten hoppe over. Det kan hun ikke. Til gengæld så kan hun det samme som tårnet og løberen på én gang. Så nu rykker vi lige op her. Så er der blevet klart, at hun kan komme ud, men nu er det lige sorts tur først, og sort kan rykke lige ud og skråt med sin dronning. Så han vælger at rykke skråt derover. Og så vælger jeg at rykke skråt herover, og sort vælger at rykke skråt derover. Nu kan jeg tage der, men jeg kan også rykke derover. Og så videre, og så videre, og så videre. Og så er der kun en brik tilbage, og det er kongen. Og han er ikke særlig god, til gengæld er han den vigtigste brik, fordi hvis du taber ham, så har du tabt hele spillet. Hvordan kan han rykke? Jamen, han kan kun rykke et felt ad gangen. Til gengæld kan han rykke i den retning, han vil. Det vil sige her, der kan han rykke derover, derover, derover eller derover. Så han rykker derover. Så rykker jeg lige herhen. Rykker derhen. Og så kan han rykke derhen, og så det samme her. Rykke derhen. Det. Nu kan han så ikke rykke derhen. Det kan forklare. Derhen. Okay, så det var, hvordan brikkerne rykkede, og hvis du har nogle spørgsmål, så kan du bare skrive det i kommentarsektionen, og hvis du er fætter Jonas, så kan du bare skrive til mig på Facebook eller det ene eller det andet, så skal jeg nok forklare det hele, og der kommer selvfølgelig flere videoer, der fortæller mere og mere og mere om, hvordan man spiller skak, og specielt om, hvordan man bliver god til at spille skak. I den næste video, der skal vi snakke om nogle specielle regler, så skal vi snakke lidt mere om, hvordan man slår kongen ihjel, og så skal vi snakke om skakbrættet. Tak for den gang. Hej hej.